You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running to see you again. Hej Fie, stort tillykke med fødselsdagen, og jeg håber du får en fantastisk dag med gode gaver og gode minder. Hej Fie. Lige nu sidder jeg lige ude i skuret, fordi at jeg skal over til knallert. Men så er der heller ingen mennesker rundt omkring, så er I fri for at høre på mig sige tillykke. Men Fie, tillykke med fødselsdagen, og jeg håber du får en meget, meget god dag, og nogle gode gaver, og hist og pist, og alt muligt. Men ja, så må du bare have en meget, meget, meget god dag, og hyggelig. Ja, så ses. Hej Fie, vi vil rigtig gerne ønske dig stort tillykke med fødselsdagen. Håber du får en super god dag, og vi glæder os rigtig meget til at fejre dig den 30. Tillykke! Tillykke! Tillykke med fødselsdagen, sødeste Fie. Jeg håber, du får en dejlig og uforglemmelig dag med venner og familie. Hej Muffe. Tillykke med fødselsdagen. Glæder mig til at fejre dig. Hey Fisen. Tillykke med din fødselsdag. Jeg glæder mig rigtig meget til at fejre dig på fredag. Og jeg ligner en idiot, det ved jeg godt. Og klokken er lort om aftenen. Men ja, vi ses. Jeg glæder mig til at jeg fejrer dig, og håber du har en god dag. Hej hej. Hej Fie. Tillykke med fødselsdagen. Håber du får en fed dag med din familie og en masse gode gaver og god mad. Og så ses vi på et eller andet tidspunkt. Hej. Hej Pibli, tillykke med fødselsdagen. Nu er du 16 år gammel, og du kan tage lovligt på retro. Det er jo meget vigtigt for dig. Jeg håber du får en rigtig god idé. Not really. Jeg håber du får en rigtig god dag, og jeg elsker dig meget højt. Kys. Hey, alle Fies fødselsdag, hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave på, som hun ønskede sig, og med dejlig chokolade og kager til. Tillykke med de 16 år. Vi håber, du får en rigtig god dag. Med den bedste dag. Med masser af gaver og jeg vil bare sige alt det gode. Alt det gode til dig, Pige. Ja. Du er sgu en sød pige. En lidt ældre pige nu, men stadigvæk sød. Og vi elsker dig. Og håber, du får en rigtig god dag. Og jeg glæder mig til at fejre dig. Tillykke igen. Ja, godt. Sofie, stort tillykke, og de varmeste hilser hernede fra Italien. Jeg håber, du har det godt. Tillykke. Tillykke med fødselsdagen. Du må have en rigtig god dag. Tillykke Fie. Hej Sofie. Tillykke med de 16 år. Jeg håber, du får en rigtig god dag, og så lad være at tage kortet alt for mange gange, ikke? Sofie, så får du en lille video for mig. Jeg vil bare gerne sige mange gange tillykke med fødselsdagen. Du har virkelig fortjent en fucking nice dag, og du er fucking nice også selv. Så tillykke med fødselsdagen, Fie. Du ved, jeg holder af dig. Kys herfra. Tillykke med fødselsdagen, sødeste skattemus. Jeg håber, du får en helt fantastisk dag med en masse skønne minder og en masse skønne gaver. Og jeg håber, at du bruger din fredag på retro, fordi at nu kan du komme lovligt ind. Fordi du har jo aldrig været der ulovligt, elsker. Jeg elsker dig rigtig meget, og jeg håber, du får en fantastisk dag. Hej! Hej! Tillykke! Jeg siger ikke dit navn, fordi vi er til din fest nu. Hej Fie. Men vi vil bare Nej, godt vi sige, siger Benson-fest. fucking tillykke. Og jeg ser godt ud. Ja, det er og fint. du ser godt ud. Ja. Og vi alle sammen ser godt ud. Hey, jeg skal ligesom også være her, mand. Kelsen, kom her. Vi siger alle sammen. Det er narcissisme på øjeblikket det her. Prøv at se. Og Kelsen, Vi elsker dig! det ser godt ud. Vi elsker dig. Hjemme hos Benson ser vi altid Og godt ud. jeg elsker at drikke med dig. Vi har ikke snakket så meget sammen i aften, men Og ved du hvad, jeg elsker at være i din og så klasse. har vi det Jeg elsker at være i nice, klassen okay? sammen med dig. Så der var et lille. Tillykke. Ja, tillykke. Vi er alle sammen gode venner med dig, og vi er glade. Hej Fie. Jeg har sagt tillykke, så... Jeg tror også, jeg har sagt tillykke i går. Ja, vi sagde tillykke et par gange, så... Ja, du får bare Oliver her. Tillykke. Ja, tillykke med fødselsdagen. Jeg tror også, tillykke. Tillykke, Fie. Slutter med på Så når vi laver en af spejderkreds. Tillykke med fødselsdagen. Ja. I dag. Hej din dejlige en. Stort tillykke med dagen, skat. Tillykke med de 16 år. Du skal vide, at jeg elsker dig overalt på jorden, og du er der altid, når jeg har brug for dig. Og du skal vide, at jeg vil altid være der, når du har brug for mig. Jeg elsker dig. Tillykke.
Så Mikkel, lidt på flere banditter tilbage. Det er det. Sofia, tillykke med fødselsdagen. Du bliver en stor pige. Men som regel, når man har fødselsdag, skal man holde en stor fest. Så jeg tænker lidt, du inviterer mig, DJ Mikkel, han fyrer op for noget musik. Kan du give en forsmag for musikken? Hej Sofie, det er far. Jeg bare ønsker rigtig tillykke med fødselsdagen. Og jeg kan slet ikke forstå, at du er blevet 16 år. Jeg tænker stadigvæk på den gang, hvor vi for eksempel var inde og se Hjælp jer en fisk. Hvor du var meget bange for den der store haj. Haps, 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 haps. Og så græd du. Det var noget andet. Men det var sjovt. Og så var der selvfølgelig også Charlie og chokoladefabrikken. Men den gemmer vi. Håber du får en fantastisk dejlig dag sammen med dine veninder. Nå ja, så vil jeg også lige sige, at jeg elsker dig jo selvfølgelig overalt på hele jorden. Selvom du nogle gange kan være en lidt besværlig teenager. Men så kan jeg jo altid bare sige... Haps, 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 haps. Hej Sofie, kæmpe stort tillykke med din første dag. Jeg håber du har haft en fantastisk dag sammen med venner, familie og alle dem du holder af. Og din rigtig dejlige far. Tillykke Fie. Nu skal der med drikkes noget mokaj, og så skal du rigtig ind på retro, for der har du jo aldrig været før. Ja, jeg håber du får en helt fantastisk dag med mennesker du holder af, og jeg glæder mig til at drikke mokaj med dig og få fejret det ordentligt. Stort tillykke. Hej Fifi, jeg vil bare gerne sige kæmpe stort tillykke med din 16 års fødselsdag, og håber du får en meget god dag. Ja. Hej Pipste, mange gange tillykke med de 16 år. Jeg håber du får en rigtig, rigtig god dag med dem du elsker, og en masse gode gaver. Jeg glæder mig til at fejre dig, hvor vi skal have det sjovt og have en god aften, og tak for en masse gode minder. Jeg håber der kommer flere. Jeg elsker dig, nyd din dag, og kys. Hej Fine. Stort tillykke med fødselsdagen her fra mig og til dig. Fordi at du er så sød og så rar og flink og pæn, smuk og festpigen er du også. Det er helt godt. Jeg er lige op alle sammen. Jeg er glad for at lave videoer, og jeg er vild med det og god til det. Så kæmpe tillykke. Det bliver en vild dag, og det skal bare en huskage. Hej hej. Tillykke. Tillykke. Sofie. Tillykke, Sofie. Ja, Du får en mokai i gave også. Ja. Nej, det gør vi ikke. Hun må ikke komme ind. Nå nej. Nå jo, det må hun godt, for hun er lige fyldt 16. Så jeg sagde til hende, jeg sagde, at du får tilbud for den røv, som du har.